Du ved det godt. Der er noget galt. Det sker hele tiden. Det sker lige nu. Det sker for dig. For dine kollegaer. Det sker, når al den teknologi, der skulle gøre dit arbejde nemmere, hurtigere og bedre, ender med at stjæle din tid og dine kræfter. Det sker, når en mail på 24 megabyte fra en ellers venlig kollega ender med at dræne din indbakke for alle liv. Og du tænker, sådan er det bare. Det sker, når du sender den forkerte fil til kunden, fordi du er sikker på, at final version 6 edit of final var den seneste version. Du kan selvfølgelig bare vende ryggen til og fortsætte dit arbejdsliv som normalt. Men så finder du aldrig ud af, om det kunne være anderledes. For måske er der en udvej. Hvor du og resten af teamet arbejder i den samme fil, så den fremsendte version altid er den nyeste. Hvor dine møder, din mål, dine opgaver sikkert navigeres i en samlet løsning med hjælp af kunstig intelligens og automatisering. Måske. Sluk nu. Og fortsæt dit arbejdsliv som normalt. Eller giv mig 2 timer af dit liv. Så giver jeg dig din fremtid. Tilbage.